昼間ってAd mig lige gang gå.
muligt. Det var et opmærksomt følge. Så der var nogle skæv plads. Nogle ekstra kommandoer. Fordi hunden ligesom falder fra. Der kommer en enkelt flagren. Ekstra kommandoer i positionerne, undtagen 2 og 6. Hun bevæger sig en smule frem. 6. Trække for det, at hunden ikke løber lige frem til aborten, fordi den var fuldstændig skjult. Der var lige ved at tænke, nej, den skal vi nok lave om. Men hunden klarer jo sine ting alligevel. Der kommer en lille smule plads for langt.
tilbage eller fremme, det kan jeg snart ikke huske. Det er det hele. 9,5.